Hudproblemer hos hund og kat er en af de allerhyppigste årsager til at besøge hos dyrlægen. Da symptomerne og årsagerne til et hudproblem kan være mange, kan det være svært at skelne dem fra hinanden alene ud fra symptomerne. For eksempel findes der mere end 50 forskellige årsager til, at en hund har kløe. Chemvet har udviklet en medicinsk shampoo-serie, som hedder Derma Prescription. Derma Prescription-serien indeholder shampooer til vask af næsten alle slags hudproblemer. Men det er vigtigt at få sin dyrlæge til at lave en grundig dermatologisk undersøgelse af sit kæledyr, så man får startet rigtigt op og valgt den korrekte shampoo. For alle shampoo-produkterne gælder samme vaskeanvisning. Dog kan det variere fra shampoo til shampoo, om hele dyret skal vaskes eller kun lokalt angrebet områder. Josefine vaskes her med D-Carm-shampooen, der anvendes til vask af sart, tør og kløende hud. I Derma Prescription-serien er en del af aktivstofferne indkapslet i forskellige indkapslingssystemer, som sikrer en forlænget virkning. Hunden gørs våd. Ryst flasken før brug. Påfør herefter en passende mængde shampoo. Masser det grundigt ind. Skyl straks helt rent med lunken vand. Påfør shampoo igen, så der dannes rigeligt skum. Masser skummet grundigt ind i pelsen, så det når helt ind til huden. Vent 10 minutter, så shampooen får tid til at virke. Sæt eventuelt et ur. Skyl dyret grundigt med lunken vand. Derma Prescription Pleje-serien forhandles kun hos din dyrlæge.